I dag har vi om blæseinstrumentet, som blev brugt siden 1984. Her har vi en stemmegaffel, og den kører med 440 hertz. Ja. Som er 440. Og ved cirka ved 19,5, der kommer der et knudepunkt. Det første knudepunkt. I en stående bølge. I en stående bølge, så kan I høre det om lidt med en lydændring. Vi prøver, vi kører. Ja, og jeg slår den anden her. Der er lyden kraftigst. Man kan også godt høre det hernede. Hernede ved cirka mellem 7 og 10. Og vi prøver igen. Der var den første. Det er lyden kraftigst. Det er der, hvor knudepunktet er. Det er det, man går efter, når man er musiker, når man skal ramme en tone. For eksempel på en guitar, så finder man knudepunkterne. Derfor de der streger der, ja. Man spiller på. Så bliver lyden kraftigst der. Yes, vi slutter på det.